Der kan være en overlevelsesbetinget fordel ved at have musik. Der er forskere, som mener, at musikken er et sideløbende sprog til det sprog, vi har, men et sprog, som bedre er i stand til at aktivere vores følelsesmæssige system. Og det har vi brug for, specielt når vi skal arbejde sammen med andre mennesker. Men det er jo meget interessant at forstå, hvorfor giver musik os de her følelser, hvorfor nyder vi musik så meget. Så derfor så begyndte jeg at forske i, hvordan påvirker den vores hjerner. Der sker i virkeligheden utrolig mange ting i hjernen. Altså, først og fremmest så påvirker musik selvfølgelig de auditoriske områder, som sidder heroppe i tindinglappen. Så ved de fleste mennesker også, at musik påvirker de følelsesmæssige områder, som sådan typisk sidder hernede gemt under det her hjernebark nede. Det, vi også kalder det limbiske system, som er sådan urfølelserne, kan man sige. I Tyskland før den sidste krig havde en mand et skrædderi. Mange typer musik får os også til at få lyst til at danse, for eksempel. Og der bliver vi så måske aktiveret i det motoriske system. En lille pige med musik er et helt fantastisk medium til ligesom at påvirke forskellige områder og undersøge forskellige områder af hjernen. Og det er jo det, der gør musik helt fantastisk interessant for hjerneforskningen, nemlig det, at det ikke kun musikken, man undersøger, man undersøger faktisk også hjernen, når man undersøger musikken, hvordan den fungerer. Hvis vi skal gætte på, hvorfor vi overhovedet har musik, så er det måske, fordi musik får os til at føle os sammen. Musik er i stand til at harmonisere det emotionelle niveau i en gruppe, for eksempel. Og der har musik noget helt specielt. Vi kan nemlig meget, meget hurtigt afkode, hvad det er for en følelse, der er i et bestemt stykke musik. Nogle gange, når man er heldig, så kommer lige præcis det der, hvor man bliver et med den der følelse. Og det er derfor, de fleste mennesker, de spiller, fordi der er nogle bestemte tidspunkter, hvor det går op i en højere enhed, og hvor man glemmer tid og sted. Nogle gange har man jo også det, at hårene rejser sig på armene af en, når man går til koncert. Og det er en nydelse, som hjerneforskere, vi er meget interesserede i at forstå. Og vi har i hvert fald forstået en del af det. Vi ved, at belønningssystemet, det stof, der hedder dopamin, som er hjernens dope, som belønner os, når vi gør noget, der er godt for vores overlevelse, det er stærkt involveret i de her oplevelser, specielt når hårene rejser sig på armen af en. Det rigtig interessante ved det, det er, at det kan måske give os et clue om, hvorfor vi har musik. Altså normalt så får man kun udskilt dopamin, når man gør noget, der er godt for ens overlevelse. Som for eksempel, når man spiser noget mad, så bliver man belønnet for det, så bliver man ved med at spise mad, og det er rigtig godt for ens overlevelse. Og når man har sex, det er jo rigtig godt for artens overlevelse. Undersøger en teori, som hedder predictive coding. Det er, at hjernen er en forudsigelsesmaskine, at den hele tiden er i gang med at forudsige, hvad skal der ske lige om lidt. I musik er det meget, meget klart, fordi hvis jeg for eksempel synger da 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 ba ba, så vil hjernen automatisk forvente den sidste tone. Så der kan vi forstå, at musik kan ligesom lave nogle forudsigelser, og så vil vi tænke, jamen det var rart, at vi kom hen på den sidste akkord. Og på den måde, så tror vi, at hjernen hele tiden forsøger at forudsige fremtiden. Musik kan være en måde at undersøge de her forudsigelsesmekanismer i hjernen. Fordi det er meget godt for vores overlevelse at kunne forudsige, hvis der kommer en eller anden ændring, så forudsige, kan jeg vidste, om det er noget, der er farligt for mig. Musik kan bruges klinisk. For eksempel musik bruges i forhold til at sætte stress ned, i forhold til at få os til at sove bedre, føle mindre smerte. For langt de fleste mennesker, der er musik en direkte følelsesmæssig påvirkning, som vi meget nødigt ville være foruden. Og på den måde, så er det jo paradoksalt, at
Vi får mindre og mindre musik i skolerne, og mindre og mindre musik på seminarierne, således at vores børn ikke lærer at vokse op i et miljø, hvor der, det er naturligt, at man beskæftiger sig med musik. Ikke kun som noget, man køber på iTunes, men også noget, man rent faktisk dyrker.